Ja, velkommen til nyhederne. De lokale nyheder her fra Vyserstrand Camping. I dag vil vi gerne rapportere en ny om en, der blev stået af, eller en, der stod af fra den lukkede. Og hvis du måske ser den person, må du meget gerne kontakte den lokale politi. Og hvis I har set manden, som der er vist på overvågningen, skal I ringe til politiet ved kommunen om i Vimmeljob. Og nu kommer der en ny sport imellem de unge mennesker, som bliver kaldt Happy Rulling. De unge i Danmark er begyndt at udfordre sig selv og hinanden rent aktivitet. Her viser vi blandt andet et klip af en gruppe unge, der laver den nye form for aktivitet, kaldet Jackass. Okay, jeg har lavet sig Jacob. Ja, Jacob, han skal have den her flaske i en pose. Jeg holder på den nemlig. Skal have en pose. Kom så. Okay, kom. Og det var så slut for nyheden. Nu stiller vi op til vejret. Ja, det er klart, at Lyngby holder fra Nyhedsdagen. Så vi kan se, så bliver det lige nu. Vi kan se derude, der står bønderstød. Så er det. Så kan det være ud. Vi anbefaler jer at lade være med at sætte det op til Vildjold. Det er godt gjort lidt i bare, så det er der, vi er søsyg. Så lad jer til hvad.